ready with me. Jeg er lige noget sodavand. Okay, så... Okay. Starter med creme. Først med den her. Okay. Okay. Don't be jealous, but I need. Okay. Sådan. Det. Sådan. Jeg skal lægge rigtig ned. Ja. Ja, det er sådan lidt varm i kop. Welcome back. Jeg tror, mascara har jeg råd på. Reading papers. Welcome back. Concealer. Og den der Milk Blush. Skal lige bare se. Pretty enough. Den kommer væk. Og jeg har sådan en æbleskin tilbage, så det er ikke særlig meget. Sådan one. Og blush. Blush. Milk blush. And you should see when they go. You take a little bit and a little bit. Den her rosa. Altså rosa. Fra på engelsk. Come out. You're gonna do this. Are you gonna do this with me again? No. I got that. If you do this one more time with me, I'm flicking you. No. And blend it out. Prøv lige min anden børste. Never go back to me. Come back. Come. Listen, come back. Okay, så plejer jeg på sådan en lille smule foundation. Sådan som meget pænt op. Så nok kan jeg pytte komme til at se ud. Sådan back. Kan I se? Ja, jeg ved ikke om man kan. Men man skal egentlig bare blende det hele igennem. Og så er jeg færdig. Sætningsspray, den her fik jeg min næse. Men lad os lige sådan. Den er tyk. Eller hvad er det, der vandt på øvel? Det vandt om. Ej, den dufter af kokos. Jeg kan ikke lide kokos. Jeg har aldrig smagt det før. Ej, kan man ikke lige åbne sådan her? På en anden måde. Jeg tager en saks. Jeg kan ikke finde en saks med min skuffe. Det burde være en saks. Wow. Ja, i dag der fik jeg pakket. Og jeg fik den her. Ja, Memorex score mode, multiplayer mode. Ja, så vil jeg sige det. Det er den der, hvor man skal trykke, hvor det lyser. Og så skal man trykke herpå, så alle kommer frem. Så yes. Og det er lidt svært at åbne den her. Min kommer back. Okay. Jeg er faktisk oppe i normal i dag, fordi min storebror fik sådan 50 kroner, fordi der var en bil, hvor der stod, den kostede 30 kroner, men så kom
Så når vi fik børn, så stod der, at den kostede 50 kroner. Så fik jeg lige 50 kroner i normal. Og der så den her. Og nissen har givet mig den her. By the way, har nissen bare været ved normal shopping time. Han har sikkert bare stjålet den. Jeg tror på nisser. I bestemmer selv. Og jeg tror på nisser. Der er nogen, der ikke gør, nogen, der gør. Så jeg er en af dem, der tror på nisser. Okay. Så tager jeg min blæser. Jeg smider den væk. Okay, jeg skal lige teste. Den skal altså lige gøre. Like this. Yeah. Den lugter kokos. Hvorfor lugter den af kokos? Jeg havde kokos. Ja, exakt. Det smagte bra. Bye bye.